Velkommen her til efter Realskolens lille forsøgsaften. Vi skal lave 3 lynhurtige retter. En forret, hovedret, dessert. Kom og vær med. Nu er det sådan, at Gordon Ramsay er min lillebror. Jeg er lidt hårdere end ham. Hygiejne. Den der telefon, vi har alle sammen, som vi går og fedter på, den er rigtig klam. Så hver gang I piller den, skal I vaske fingre. Eller læg den ud i jakkelommen, og så bruger vi den bag. Husk at vaske fingre. Husk at vaske fingre. Husk at vaske fingre. Husk at vaske fingre. Vi skal lave en forret, der skal vi lave hellefisk. Der er bakket ind i noget filodej. Så skal vi lave den her safransovs til. Så skal vi lave kylling Kiev. Det er en kylling. Vi har sådan en kyllingbryst, så skærer vi et hul ind, en lomme ind i. Og så har vi lavet noget smør. Så panerer vi, så steger vi. Til hovedretten, der skal vi have hasselbakke kartofler. Og til tui. Desserten, der skal vi lave blødende chokoladekage. Det smager godt, ja. Og der skal vi lave en råmarineret frugtsalat. Og en frugtcoulis. Og blandt på. Det her brændstof, som vi så God aften, mine damer og herrer. Forretten står på hellefisk i filordej med safransovs. Jamen, vi har haft æren af at skulle lave hovedretten. er der lige en million, ikke? Chokoladekage. Velkommen, mine damer og herrer.